Og hej alle sammen, og velkommen til den her video på kanalen. I dag der skal vi spille noget, der hedder Mix a Brainrot. Og tutorialen siger, at vi skal købe et simple egg, så det gør vi. Vi følger tutorialen. Place egg. Og så skal vi vente lidt tid på, at de klikker. Så tager vi den. Tung sahur. Nej. Baby tung sahur. Og her har vi en hvad? Ballerina. Eller baby ballerina cappuccino. Så kan jeg pick dem op. Eller tage dem op. Og så kan jeg ballerina cappuccino. Så putter man den sammen. Tung sahur. Mix. Så tager vi dem sammen, og vi får ballerina tung sahur. Baby ballerina tung. Jeg synes ikke, der er så meget tung. Ballerina tung sahur. Det må jeg ærligt sige. Prøv at se den. Den har kun tung ben, det er det eneste. 300 kroner har vi nu. What? Et stort æg. Kavi æg, eller et eller andet. Nu fik vi det, og så skal vi have endnu en af de der basics æg. Eller hvad det hedder. Good egg hedder de faktisk. 30 sekunder, det kan vi sagtens vente. Altså, så genererer det penge, og så tænker jeg bare, at vi skal få lavet den fedeste farm i verden. Ud af sådan noget her. Klik. Wow, hvad sker der? Det forstår jeg ikke. Ja. Det forstår jeg ikke rigtigt. Og de er klar nu. Nu sker der et eller andet. Er det et event måske eller nat? Vi får endnu en ballerina cappuccino. Så bliver det jo bare til en ballerina cappuccino. Ja, det skal jeg lige prøve. Hvad sker der så, hvis man mixer en ballerina cappuccino? Ballerina cappuccino. Nå, det... man kan ikke mixe de sammen. Det giver ret god mening faktisk. Det var så heldigt. Og den har vi næsten over til. Kan vi nå det? Nej, det kunne vi ikke. Pokkers. Og så må vi bare vente på, at der spawner et simple egg. Nej, et good egg hedder det. Simple egg. Det er et event. Det er et event, for den fik sådan noget ild på sig, den her. Så den så længere tid? Nej, den er færdig nu. Er den ikke? Jo. Hvad bliver det? Frulla. Pinguino que nascente de camino quay. Er det ikke sådan? Det tror jeg lidt. En ballerina frulla. En baby frulli cappuccini. Tror jeg der stod. Cappuccino. Godt nok nogle store ben. Og se dens ben. Det ser helt underligt ud. Jeg har ikke råd til noget af det her. Good egg. Et godt egg. Det putter vi bare lidt der. Og så hatcher vi det. Hvad får vi? Endnu en ballerina. Jeg tror faktisk, de er ret nemme at få. Det er bare mit bud. Jeg tror næsten shop. En Robux. Det skal jeg have meget af der. Det er vildt billigt. Det har jeg råd til. Jeg køber 2 af dem. Dem køber jeg 2 af. Så heller ikke flere. Nej, vent lige. Det her det er altså også vanvittigt. Det køber vi også. Der er vildt meget tilbud på. Købte jeg også æg heroppe. What? Alt koster jo bare 1 Robux super æg. Jamen jeg har alligevel ikke råd til det. Jeg tror jeg lige vi slapper af med det. Så fik jeg lidt her. Satser lidt på det, færdig med det samme. 5 minutter, det gider jeg ikke. Jeg bliver nødt til at vente. Hvad får vi? Il cacto ippopotamo. Cacto ippopotamo. Din dun. Og vi har også... Er det Brainrot egg? Så har jeg lige fået Brainrot egg gratis. Og det er færdigt nu. Hvad får jeg? En Bonica Ambalabu.
En Bonica Ambalabu. Baby himmel Bonica Ambalabu. Hvad får vi ud af det her? Il cacto ippopotamo. Udin din dun. Den er faktisk fed. Den er faktisk fed. Il cacto ippopotamo. Udin din dun. Det er godt nok billigt for alt det her. Det må jeg godt nok sige. Har jeg egentlig med tilbage? Shop. Kan jeg købe det her? Nej, jeg brugte den sidste på det her. Jeg fik da en OK en. Men hold op, alting er godt nok billigt. Jeg gider bare ikke lige at købe. Nah. Alt koster 1 Robux. Det er bare sjovt. Jeg havde lidt tænkt mig at købe det der eller VIP. Men det er fint nok det, vi har købt. Det glæder jeg mig vildt meget til at se, hvad det bliver. Kan vi nå det? Jeg fik det. Lækkert. Lad os se, hvad vi får. Og vi får noget godt. Jeg tænker også, at den skal være sammen med en ret god det der. Kan man egentlig kombinere Brainrots flere gange? Bonica Ambalabu. Den der sammen med. Il cacto ippopotamo. Udin din dun. Mix. Det kan man godt. Bonica Ambalabu. Udin din dun. Men så synes jeg lidt, der forsvandt det der med, at det var en... Bonica Ambalabu. Udin din dun. Cacto ippopotamo. Hold op, den er meget bedre nu. Skriv lige ned i kommentarerne, om det var bedre før, eller om det er bedst nu. Det er lava. Godt æg. Fedt nok. Everything's koster 1 Robux. Det er vildt nok. Ja, 99%. 10 æg for det. Ja. Altså, det er faktisk ret worth it at gøre det her. Man skal spille nu, medmindre det er bare sådan her for altid, at de bare laver sjov med det. Fordi de ikke vil have, at folk bruger for mange Robux. Sådan der. Nah. Var det jeg købte? Det har jeg også lige fået. Et godt æg er klar. Og der er ikke flere æg, der er klar. 30 sekunder er det, der er klar. Så det er fint nok. En lava ballerina cappuccina. Vi kan prøve at mixe den sammen med den her Fruity Fruller. Det tror jeg faktisk ikke gør så stor forskel. Jeg tror faktisk kun... Vent lige. Skal jeg lige se noget? Ballerina cappuccina. Okay, hvor meget? 38 sekunder. Cappuccina. Det giver 38 sekunder. Og den giver 25 sekunder. Så burde den teknisk set at give mere. Hvis den bare giver det samme med det her. Ballerina cappuccina. Jeg har lige mistet penge. Ballerina cappuccina. Det er bare en baby ballerina cappuccina 1. Hvor står der 1? Det giver ikke mening. Når den giver faktisk 50. Kan rebirth. Man kan trade. Så trader jeg lige med alle dem her. Så ser jeg har den her. Hvad vil du give for den? My god, han vil give noget godt. Ja. Accept. Selvfølgelig. Han er bare ude på at irritere. Det er klart, at hacker ikke. Hvad får vi? En baby Bonica Ambalabu. Den tager vi så sammen med den her. Bonica Ambalabu. Det er faktisk ret sjovt. Ballerina cappuccina. Bonica så fik vi cappuccina. En baby Bonica Cappuccina. Bonica cappuccina. Og nu er det orange simpelthen bare væk. Jamen, det er jo også skønt. Jeg har mange penge. 100.000 kroner. 100.000 kroner. Helt sindssygt. Endnu et hacker ikke. Det køber vi lige. Køber ikke noget andet, tænker jeg. Og det er klart det her. Hvad får vi? Er du klar? Så kigger vi. En dun. Der stod, du har lige fundet en ny Brainrot. Jeg har haft en dun. Det købte jeg i den her. Nu er den så væk, men sådan en starter pack.
Det er derfor, den har de der fødder. Den er rare. Kan vi måske finde en epic at putte sammen med? Jeg er faktisk lidt bange for, det er dårligere at putte Brainrot sammen. Fordi altså, jeg har faktisk kun mistet penge. Jeg prøver. 55 kroner og 35 kroner. Altså, hvis du giver mindre end før, så... Jeg føler lidt, at den der side, det er den, der bliver benene. Det tror jeg faktisk lige at lave om på, så. Fordi altså, alle gangene har det været Boneka cappuccina. Boneka cappuccina. Om det faktisk er rigtigt. Hvad sker der? Cappuccina. Jeg fik da 10 kroner mere, men det er ikke meget. Cappuccina. Det er ikke meget, men det er fint. Sætter jeg lige det der. Og... endnu et. Hvorfor kigger hun skråstreg han? Det ved jeg selvfølgelig ikke. Det er virkelig irriterende. Okay. Måske ikke være ondt, men... Og der spawner hele tiden ret gode æg. Nå, men ved du hvad? Jeg synes faktisk, at her vi brugte nogle Robux, og vi fik det her exclusive. Men så synes jeg, hvis I godt kunne lide det her, så skal jeg nok spille mere af det her på kanalen. Og så håber jeg bare, at vi ses i næste video. Hej hej.